I dag er den 18. september, og jeg har taget til Store Øksø sammen med 3 gode kammerater, og vi prøver at fange nogle sorte aborrer. Og det er forholdsvis nemt med en simpel lille orange wobbler. Der hugger aborrene næsten i hver kast. Det sjove ved aborrene her ved Store Øksø, det er, at de er sorte og rigtig smukke efter min mening. Prøv lige en gang at se sådan en her. Det fås næsten ikke smukkere. Jeg vil anbefale alle der har en forkærlighed for de kære aborrer, at tage herned og se de her sorte aborrer med egne øjne. Og tage sine børn med herned. Jeg tror, vi har gået her en times tid, og til sammen der har vi da i hvert fald taget godt 100 aborrer, så alle kan fange fisk hernede. Tag noget orange på, og så går det løs. Det er helt utroligt. Og skide sjovt. Tre aborrer, 3 kast. Det kan næsten ikke blive bedre.